optager vi. Sejt nok. Ja. I den sidste i går, som vi kalder det. Nej, vi kalder det Day Minecraft. Ja, ja, nu siger vi bare i går i Minecraft. Fordi det in the previous episode, der lavede vi taget. Og ja, det er vi glade for. Så vi ikke... Ja, I ved godt, hvad jeg mener. Nej, vi gør. Jeg laver et langt spisebord. Den har et pumpkin på hovedet. Nej. Hvad har den? Den har et pumpkin på hovedet. Sejt. Sejt. Okay, prøv at se, Elin. Jeg kan komme ud. Se. Du kan ikke være stærk. Jeg kan også lave kung fu. Nej, Elin, jeg kan lave antibat. Og bare det der spild af gode ressourcer. Ikke noget, skal lave. Et spisebord. Jeg bruger min stenøkse færdig. Bordet står skævt, men det er fordi, at vi har lavet en dobbelt. Vi har over 64 stik. Og vi kan få flere. Hey, er der nogen, der har nogen anelse om, hvor vores bil står af? Ja, Ja, det ved jeg. under bordet, tror jeg. Den er under bordet. Vi laver en anden vej der. Må lige ud og fælder nogle træ. Nå, men det er allerede godt i gang med, Lukas. Men det er så der. Jeg har noget træ til dig. Jeg har noget træ til dig. Die, motherfucker! Surprise! Husk helt til at sige noget. Ja. Jeg tror ikke rigtig, jeg har sagt. Nej, det kan fandme en tavsfyr. Nej. Ja, det er fordi, jeg er ved at bygge noget, jeg koncentrerer mig. Nej, han er meget genert. Og det kæft. Det kan jeg godt forstå. Nå. Ja, vi bliver nødt til at lave trappe lidt ind på væggen. Det er bare fordi, ellers ikke kommer op på. Ja, præcis. Jeg kan godt lige huske, hvordan man laver en vind med trapper. Ja, jeg kom lige præcis op. Her, Lukas, jeg er mere. Okay. Det er ikke lige så meget før, men... Jeg planer det mindste noget. Nej, jeg er utaknemmelig, jeg vil have mere. Ja, ikke? Den er vel rigtig nok rigtig klar på is. Tak, og i lige måde. Tak, og i lige måde, og godt nytår. Din sminkedukke. Okay, den trappe ser ret retarderet ud. Godt opdateret, hvad jeg bare lige lave vej op. Jeg vil sætte en notatus. Okay, du er ved at placere det, så skal jeg ikke notatus. Og du nok ude til mig. Men jeg tænker, vi er i gang begyndt på muren nu. Nej, vi skal lige have. Er det overhovedet sikkert, at vi laver den nu? Nej, hvis det alligevel. Sådan der, nu fik jeg den mur færdig. Nej, så det ikke bare være et slot. Nå, jeg synes bare, at vi skal være en royal familie, der bor i et hus. Nej, Et så kæmpe stort stort. Et kæmpe hus. Nej, vi skal bare være nogle rige mennesker. Jeg er Altså- rige mennesker. Lukas, der kan altså godt være tårne.
Ja, vi kan godt have... Jo, vi skal have tårn. Ja, vi laver lige 4 tårn. Vi laver en Lukas! tårn rundt om det her. Hvad er der? Mangler du noget? Wood? Ja. Jeg har wood. 32 wood. Jeg tror, der kommer en spider. Du sløder den. Blodspejl. Så giver jeg bare Niklas det. Niklas. Hvad? Her. Tak. Because I am the Lord, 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 and Lord. Du må ikke søge. Nå, undskyld. Så YouTube ikke får ondt i ørerne. Ja, jeg må hellere sikre mig, at de ikke får ondt i ørerne. Nej, det er ikke sådan. Bip-bip-bap. Okay, Elias, jeg har bare fældet 3 træer, ikke? Og så fik jeg 4, så fik jeg 68. Så du har godt nok lidt træer. Ja, det gør jeg. Har Notch egentlig fjernet, at zombier ikke kan spawne i... Det er på grund af, at kan zombier stadigvæk spawne, når det regner? Ja, Okay. Det tror jeg. Elias, du ved, det er ikke en fejl. Nej, det ved jeg godt. Det er meningen. Den har været der lige siden 1,7,1. Det har været der ligesom, at der regner. Er det? Det er længe siden. Ja, det er det. Er det ikke lige fra starten af Minecraft? Nej, det er det ikke. Det ved jeg ikke. Det er også lige. Jeg tænker, at vi er i gang færdige med huset nu. Jeg er i gang med at huske. Hvor mange dage har vi lige brugt? Vi er i gang med 6. dag, og vi har optaget 5. Okay, vi laver huset på 7 dage. Ja, det er ligesom... Måske mere på grund af, at vi skal også lige Nej, det skal kun taget færdigt med Nej. trapperne. Nej, Elias, det må kun tage 7 dage, fordi så tager det lige så lang tid som at skabe verden. Vi skaber huset på 7 dage. Og Gud sagde, at det var godt. Det siger han hver gang, han har skabt det der. Lukas, du må ikke tage trapper på den. Der skal jeg lave noget. Oh my god, det er et flot tower. Oh my god. Ja, det kan du lige sagt. Det kan jeg, oh my god. Hvor kommer vi ned hen? Der er en trappe. Nå, her. Jeg ved godt, at trappen var, men jeg var glemt, hvor den var. Jeg tænker på, hvordan kom du op, hvis du ikke... Jeg havde bare glemt, hvor trappen var. Kong hvad? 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 Har I set den der reklame, hvor den hårde stemme, den bare bryder ud? Så er der, Ja, den der call me. ja, så er der den der lille dreng, der starter med. Du behøver ikke Kom nu, det tager altså lang tid, det fede dame. Og så bagefter, så kommer ham der skateren, så siger en dame. Ja. Vi behøver Så ikke. der så er det et stort fjols. Så kommer ham den lille dreng. Lidt så er det et stort fjols. Jeg får lyst til at mute. Ja, og vi behøver ikke høre din livshistorie. Det er lidt ligeglad med. Det er kun min, der rykker. Ja, det er kun din video at høre. Hey, Var okay. det ikke Elias, nu laver du et eller andet helt vildt random mærkeligt. Jeg laver den lige så højt som dit tower. Ja, jamen, du laver den her, der går ind. Okay, det må du huske. Nej, den der, det var noget, der var i starten. Hvor lang tid har vi optaget? Den her episode, der er
Fordi den her har ikke været så spændende. Det synes jeg ingen af vores har været så godt. Nej, det har ikke været så spændende. Så vi troede, det ville være. Det er vi ikke rigtig gået i gang. Det er jo sjovere, når vi sådan, altså, allerede har bygget huset, så skal vi begynde at mine. Og så skal vi alt det andet. Det bliver epic. Når vi faktisk bliver færdige. Kan tårnet ikke være lidt større? Fordi jeg synes godt, det går lidt lavere. Nej, det er fint. Det er fint nok. Ja. Så går det lige præcis, så går det lavere end tagets top. Det går på højde med. Jeg går ned og laver nogle